nogensinde har været på track day, så har du snydt dig selv for en god oplevelse. Vi er i dag til track day på Sturup her uden for Malmø. Og her har vi en skøn samling af alle mulige biler. Det kan du også prøve. Det er meget enkelt, det er ikke svært, det er ikke dyrt. Og det eneste, du skal huske, er din bil, dit kørekort og en hjelm. Ja, vi har kørt i sådan en lille Fiat Cinquecento. Jamen, det er en Saab 5. Det er en Lotus 7 fra 1969. Det er et smadret sjovt lille bil til sådan noget her, og nem at køre. Og det hele handler om, når vi er herovre, det er jo om at have det sjovt at komme ud og lære sin bil at kende. Og sådan en ældre sag der uden ESP og sådan ting, der kan man få mig rigtig glæde af. Og, ja, man får rigtig lov at kunne mærke bilen, hvordan det egentlig kører. Ikke? Kører meget tæt som en go-kart, kan man sige. Ja, den har 320 heste. Den største problem på sådan en bane som Sturup, det er jo, at den er lidt tung i næsen. Så, men den er sjov at køre, fordi den er utrolig hurtig ud af svingene. Men tung at få rundt i svinget. Og så er det jo en familiebil. Så med plads til 5 mennesker og fuld oppakning til sommerferien. Og så er det jo også en ulv i forklæder. Det her, det er min begynderbil. Det står mod med min økonomi. Men jeg vil tro, en lidt ældre bil med et godt vægt kraftforskel forhold, det der kommer man langt med. Det er ikke så dyrt at skrue på, så det kan man nok få for under 100.000, vil jeg tro. En begynder track day bil, så vil jeg foreslå, at man tog en ny bil. Eventuelt en familiebil, hvor der er ESP, ABS-bremser, ja, men motor og sådan ting, det betyder altså ikke så meget. Det gør det ikke. Så tag en ny bil, det er et godt udgangspunkt. Der er man godt beskyttet i det. Så vil jeg nok gå efter en gammel Alfa Romeo. Så, hvis man virkelig vil tage nogle af de lidt mere moderne, så Ford Focus eller Ford Fiesta. Det ligger utrolig godt på sådan en bane som den her, fordi den er så lille, og man har egentlig ikke brug for rigtig mange hestekræfter. Så det tror jeg faktisk, det var nok det, jeg ville anbefale.